Ja, hej og velkommen til Rexus for Gaming. I dag der spiller vi noget der kaldes for Sumo Dreams. Lige nu der spiller jeg mod computeren. I dag der har jeg desværre ikke lige en ven med hjemme. Haha, fik jeg ham til Nej, eller han til mig. Ja, hvad laver jeg egentlig? Håber ikke, jeg går klar til et eller andet. En koldbøt måske? Hvor længe skal han lige stå sådan der? Ej, så ikke nogen frække bevægelser, når jeg sidder sådan. Prøv igen. Nej. For helvede, mand. Pis. Men yes. Så I kan nok forstå, at så flygter dog. Så smuk. Altså jeg ved godt, jeg har smukke ben, men altså. Ja, du ja, sådan, så fik han sgu lige et spark der. Ikke lige. Skal jeg lige ligge og slikke sol på ryggen? Nej. Jeg er nødt til at rejse mig op. Fordi nu skal vi i gang igen. Bliver vi jo nødt til. Yeah! Winner is me. Wow. Nej. For helvede altså. Så prøver vi sgu igen. Spark ham ned. Ja, spark ham ned. Ja. Ned med ham. Nej. For helvede. Lige ind i banden der. Prøver vi igen. Lige med hovedet først ned, mand. For helvede. Han kan bare ligge og spjætte der. Så jeg står her. Og danser. Nej, hvorfor skulle jeg også lige falde der? Det er ikke mig, der trykkede ned. Der er noget med spillet at gøre. Det er et rigtig dårligt spil. Nu gik den desværre lige lag. Så. Nu skal vi nok få ham ned med nakken. Ja. Hvorfor fanden hopper jeg helt? Hvad laver du? Spørger jeg bare lige om. Ja, ned med ham. Nej, du skal sgu da ikke holde fast. Ja, sådan. Hvad laver han? Det må jo sgu da gå næs. Prøver vi igen. Yeah! 1-1. Først et tal, det ser man ikke lige, mand. Winner is me. Down on the floor. Hey, skal vi danse? Wow. Wow. Yeah, winner is me. Og skal vi lige lave vinderdansen her? Nej, det kan vi ikke nu. Nej, hvorfor vandt han? Han skulle også lige slå mig i hovedet.
Jeg gider ikke. Nej. Wow. Ja, sådan. Nej, du skal sgu da ikke grine af mig. Grinebider, hey. Han er på alkohol. Ja. Sådan. Nej. For dig, mand. Ned med mig. Hey, ja. Tag fat i hans ben. Nej. Wow, og så en lille kolbøt der. Ja. Jeg skal lige vise, hvor stærk jeg er. Så vælter man lige 2 bander der, ja. Nummer 3 måske også. Vi nåede væk. Yeah! 4-2. To me. Røgsus. For gaming. Så er det afsted. Nej, hvorfor skulle han lige vinde? Jeg gider ikke kigge på det der. Nej. Hvorfor er den nu hvid? Hvorfor er bogstaverne hvide? Ja, okay, det er de jo selvfølgelig altid, men... Ja! Roxus for gaming vandt. Ned med ham. Ja! Hele baduljen der, ja. Kommer jeg efter ham? Yes. Sådan. Ned med dig. Okay. Ja, jeg kunne. Rexus for gaming. Haha. Så ligger han rigtig der, ikke kan komme op. Og bliver du barn. Yeah. Ha! Så laver han lige den stive der. Altså, er det meningen, jeg nu skal komme hen til dig og gøre sådan der? Håber jeg ikke. Hahaha, nu slog han sig. Nu kan han ikke spille. Nu vinder jeg bare. Ej. Den der kugle, den fældte ham lige. Så. Yeah! Roxus for gaming. Ej, hello. Ja. Ej, nej. For helvede, det gjorde sgu da næste der. Sådan. Så vi i gang igen. Så skal jeg lige have et point mere. Ej, hvad laver han? Ej, hvor frækt. Ej, fik du mig jo til at falde, hallo. Gider vi ikke kigge mere på det. Nej! Det er min computer. Computer. Yeah! Nice! Nu skal han ned med nakken. Ej, ikke mig, mand. Ja, nu er det endelige point, eller hvad man, eller afgørende. Det er det hedder. Afgørende point. No! Haha. Farvel her fra Rexus.